Og se nu her, hvad har vi nu? En plade fuld af glæde, det er den bedste menu. De ligger der, så blank med en sovs, tyk og broen. Spareribsen, det er det bedste nu. De starter som en ribbe helt almindelig, men så sker der magi, som du skal se. Det er rigtigt, de bliver smurt med kærlighed, med krydderier og sukker. Og så ind i ovnen, hvor de hygger og de dufter. Det spareribs, du er min favorit. Som hører så saftigt, det er helt utroligt, det er en hit. Kød, der falder i benet med et enkelt lille træk. Det er en smag fra himlen, ja det er lige hvad vi dækker. Man spiser med fingrene, det er helt i orden her. Sovsen på din hage, det er et bevis på mere. For hver et lille bid, så smager du lidt mere. Og røger er sødme, der er ikke noget der mere. Spareribs, du er min favorit. Som hører så saftigt, det er helt utroligt, det er en hit. Kød, der falder i benet med et enkelt lille træk. Det er en smag fra himlen, ja det er lige hvad vi dækker. Spiser med fingrene, det er helt i orden her. Sovsen på din hage, det er bevis på mere. For hvert et lille bid, så smager du lidt mere. Af røg og af sødme, der er ikke noget der mere. Man spiser med fingrene, det er helt i orden her. Sovsen på din hage, det er bevis på mere. For hvert et lille bid, så smager du lidt mere. Af røg og af sødme, der er ikke noget der mere. Og til sidst er de væk, og tallerkenen er tom. Så sidder man tilbage med en dejlig midt mave, som drømmer om i morgen at få smagt den en gang til. For spareribs er dit